Jo, prøv at høre, hvad så Aarhus, mand? Fuck, jeg har savnet dig, men jeg har været her. Du ved, jeg elsker dig. Det bliver sådan dejligt, det her, jeg skal til at fortælle, fordi vi har fucking 3 dage. Fortæl mig. Ja. Vi holder Borges den 11. oktober. Vi har Benal, vi har Nixon, vi har Markus Snør, ham Lange, og så har vi 2 surprises. Den ene, det er Skurken, vi har set om i DR3. Og så har vi også semi-automatisk. Den vildeste. Lørdag den 12. ikke? Point Blank release party. Kender du Point Blank? Du vil gerne kende. De har vores fucking debutalbum. Som kommer ud nu. Ears to the Concrete, den kommer den 8. oktober. Og der er release party der, når det bliver for sindssygt. DJ's, fest og natmad. Fucking natmad, mand. Jeg mener fucking søndag. Altså, dagen efter lørdag. Den 13. oktober. Lige efterårsferien. Jeg skal huske at sige, ikke? Vi fucking kickstarter en ferie her, ikke? Og ikke? Og det er public hygge. Det er Baus, det er Soundscape, det er Spot Off. Det er Odessa, det er kulturlyd. Doom of Dome, Big Up Sandrew. Du ved det sådan der. Jeg hedder Adrian. Live på Domen søndag den 13. oktober, ikke? Altså med raw hiphop i Aarhus på fucking 3 dage træk med. Hvad mere vil du have? Hvad mere vil du have? Nå ja. Hvad mere vil du have? Hvad mere vil du have? Det er en god idé. Hvad mere vil du have, mand? Fuck. Ikke din, yo, fatter du det, de fucking svin? Hos er min, ikke din, yo, fatter du det, de fucking svin?